Her står jeg med en MacBook Air 2020 med M1-chip, en af vores absolut topsellere. Den er lynhurtig, perfekt til studie, arbejde, streaming eller mange faner åben på én gang. Det skyldes M1-processoren, der er Apples egen chip, designet specielt til Mac. Det betyder, at hardware og software arbejder perfekt sammen, så alt føles glidende. M1 bruger mindre strøm end tidligere Intel-computere, så batteriet holder længere. Processoren genererer mindre varme, så computeren kan være helt lydløs. Der er ingen blæser, selv når du arbejder med flere programmer. Retina-skærmen gør tekst, billeder og film knivskarpe, og så er den bare super let og nem at tage med i tasken. Perfekt til livet på farten. Vær opmærksom på, at maskinen kun kommer med 2 USB Thunderbolts. Så har du brug for flere tilslutninger, jamen så vil jeg anbefale at tilkøbe en USB-hub. Vi har 3 forskellige med enten 7, 8 eller 9 forskellige porte.